det er bare fedt at gå her. Der er et godt studiemiljø, der er gode lærere og gode klassekammerater. Mit navn det er Thomas Bendiksen. Jeg er 18 år gammel, og min studieretning er engelsk-fransk. Det ved sprog, der interesserer mig, det er, at man får et bredere indblik i de forskellige kulturer. Ja, også de forskellige sprog selvfølgelig. Og det synes jeg, det er rigtig spændende. Man kan bruge sprog til mange ting. Hvis man er i udlandet og rejser for eksempel, så kan man have lettere ved at kommunikere måske. Også uddannelsesmuligheder. Er man lidt til det internationale, så er sprog en rigtig, rigtig god ting at have. Niveauet, synes jeg, er det kommer selvfølgelig an på, hvad man ligger i det, og om man laver sine lektier og afleveringer. Men jeg synes, at gør man det, man får besked på og skal lave afleveringer og lektier, så er det overkommeligt. Så er det slet ikke noget problem. Sammenholdet i vores klasse er stærkt. Jeg synes, vi har det rigtig godt sammen. Der er plads til alle. Der er ikke nogen, der bliver holdt udenfor. Så selvfølgelig ligger vores interesser jo i sprog, nu hvor vi har den samme studieretning. Så det kan man sige, det er en af tingene, der ligesom forener os der. En anden ting, det er jo selvfølgelig efter skole. Man kan godt, så kan man tage en øl eller et eller andet, ikke også? Det er også sådan en rimelig god fælles ting at have. Jeg tror, det jeg vil tænke tilbage på, det er 3 fede år på gymnasiet. Det er bare fedt at gå her. Der er et godt studiemiljø, der er gode lærere og gode klassekammerater. Jamen, hvis jeg skulle give et råd til en 9. klasse, der er kommende elev her på gymnasiet, så vil jeg sige, at det er det helt rigtige valg, hvis man godt kan lide det sociale liv og godt kan lide at dykke ned det faglige. Så er STX et rigtig solidt valg.